Her kan man nu høre syrisfødte Haifa Awad, der som dansk læge selv har været i Syrien og arbejdet for at redde krigsofre, fortælle om, hvor usikker og farligt det vil være for flygtninge at vende tilbage til Damaskus-området. Interviewet med Haifa Awad blev optaget den 11. maj 2021 af Dialog på Frederikshavn Lokale Radio og flygtningeogfred.dk, som begge bringer interviewet. Jeg har på vegne af netmediet flygtningeogfred.dk ringet til Haifa Awad, som mange måske kender fra en artikelserie i Information, mens Haifa Awad arbejdede som læge, mens krigen var værst. Og nu er du også meget aktiv i forbindelse med at lave en kampagne for, at man skal lade være med at udvise flygtninge til Assads regime omkring Damaskus. Og nu skal der være demonstrationer over hele Danmark den 19. maj, hvor du også skal deltage. Yeah. Jeg vil gerne spørge dig, hvorfor skal vi almindelige indfødte danskere deltage der? Jamen, vi skal jo egentlig alle sammen deltage og sige fra, fordi at Danmark er et af de eneste lande, som har bestemt sig for, at der nu er tilpas fred i Damaskus, så vi kan sende flygtninge hjem. Og det sker på trods af, at vores nærmeste allierede USA ikke synes, det er en særlig god idé at tværtimod advare imod at sende flygtninge hjem. FN advarer imod at sende flygtninge hjem. EU advarer imod at sende flygtninge hjem. Og trods det, så har den danske regering valgt at trække opholdstilladelserne fra syrerne her, som er på midlertidig ophold, og henvise dem til udrejsecentre. Og i sig selv, så er det jo en politisk beslutning, og det er en politisk lov, der er truffet af Mette Frederiksen i 2015. Og det er en lov, der nu gør det, at den egentlig kun sætter folk, som er integreret og i gang med uddannelser og arbejde i et udrejsecenter på ubestemt tid. Fordi vi kan ikke tvinge dem hjem til Syrien, fordi vi anerkender ikke Assad-regimet. Vi er også bange for at åbne vores ambassader i Syrien, og vi kan ikke garantere for folks sikkerhed. Og på det punkt, så er vi ret ensomme i Europa, og det er jo derfor, vi skal sige fra som befolkning. Fordi vi lever i et demokrati og kan sige fra over, at vi går international en gang på den her måde. Det er jo ikke noget, som flugter med det, som vores allierede opfordrer os til, og slet ikke flugter med beskyttelsen af flygtningen, som Danmark jo i øvrigt var. Altså, vi var faktisk et af de første lande i verden til at underskrive flygtningekonventionen og forpligte os på, at man ikke sender flygtningen tilbage til tortur. Og det er jo det, der sker, fordi Damaskus er overhovedet ikke sikkert. Der er ikke fred. Ja, nu har jeg forsøgt at følge med i debatten, og der er kommet en masse informationer alle vegne fra, blandt andet fra FN-forbundets tidligere formand, Jørgen Estrup, som var radikal, og dengang gjorde en kæmpe indsats tilbage i 90'erne sammen med Peter Duetoft, i dag socialdemokrat, som dengang var medlem af Centrumdemokraterne, for at hjælpe de flygtninge, som dengang var i klemme. Og han sammenligner med Danmarks dårlige behandling af flygtninge i 30'erne. Der lukker man faktisk groft sagt grænserne over for Hitlers Tyskland. Man ville ikke tage imod flygtninge fra nazitiden. Og det er sådan nogle tanker, man får. Hvad er det, vi er på vej hen? Den almindelige befolkning, vi lever i demokrati i modsætning til Tyskland. Så vi må jo sige fra, og nu har man flygtninge i 30 år, og det giver mig en masse positive oplevelser. Jeg har fået et videre udsyn med at snakke med flygtninge blandt andet fra Mellemøsten. Og det har jeg brugt meget i min historieundervisning. Og derfor, jeg forstår ikke det her, men jeg kender nogle flygtninge, ved hvor redde de er. Men vi må bede danskerne om at tænke sig om, og man kunne så gå hen og høre og få informationer om, hvorfor det er så skrækkeligt, det den danske regering de gør her.
for år tilbage fulgte man FN. Det gør man overhovedet ikke længere, og det gælder jo hele landet, også med børnene i lejren i Syrien. Ja, hvad gør I? Ja, altså, jeg tror også, det er vigtigt. Det er vigtigt lige at understrege, at det her, det kan vi altså ikke være bekendt. Vi har givet mennesker asyl i Danmark, og vi har lovet dem at beskytte dem imod den diktator, som de flygtede fra. Og den diktator, han sidder der stadig. Han venter faktisk på dem. Vi har utallige rapporter, der viser, at hvis man sender syriske flygtninge tilbage til Syrien, så vil de blive arresteret, de vil blive chikaneret, de vil blive tortureret. Assad har opfundet mange forskellige torturformer, som han udsætter sin befolkning for. Assad har giftgasset sin befolkning. Assad har belejret og sultet sin befolkning. Og det er jo enormt vigtigt, igen for mig at understrege, at det her kan vi overhovedet ikke være bekendt. Nu drog du selv analogien frem med 2. verdenskrig. Det her vil svare til, at vi begyndte at sende jøder tilbage til Hitler. Og det er jo det vi ikke må gøre. Altså, jeg kan godt forstå, hvis man vil sende flygtningen tilbage til Syrien, hvis der var fred i Syrien. Men nu, når der ikke er fred i Syrien, og nu hvor regimet, det selv samme regime, som folk er flygtet fra, det er der stadig, og det sidder på en større magt, og det har større torturapparat, og det er meget mere, altså det er verdens mest forfærdelige regime, så kan vi ikke sende flygtningen tilbage så længe, at der ikke er sikkert. Og det er jo der, hvor at regeringen, den danske regering, bliver ved med at sige, at der er sikkert, der er bare ikke sikkert. Det siger FN, det siger EU, og det siger altså hele det internationale samfund. Og beviset på, at der ikke er sikkert, er jo stadig, at vi kan ikke engang åbne vores egen ambassade i Syrien, og vi nægter at normalisere forholdene med Assad-regimet. Så det igen, det kan vi simpelthen ikke være bekendt at sende folk tilbage til den død, som de flygtede fra. Og det er jo faktisk derfor, vi holder de her demonstrationer, hvor jeg ved, både Aarhus og Aalborg er med og København. Nu har vi fået 11 danske byer, der skal på gaden på samme tid den 19. maj. Og det er jo fordi, vi lever i et demokrati. Det gør de ikke i Syrien. I Syrien er der diktatur. Og et demokrati som det danske, der må vi altså ikke tage vores demokrati for givet. Vi har mulighederne for at gå på gaden, og vi har mulighederne for at sige fra, og vi har mulighederne for at kritisere en regering her, som gør noget helt, helt anderledes, end hvad resten af verden gør. Og Danmark har altså ikke speciel indsigt i, hvad der foregår i Syrien i forhold til USA. Så jeg kan ikke forstå, hvorfor Danmark går ene gang her. Og det er derfor, vi protesterer. Ja, altså, det er noget FN, jeg læner mig op ad, fordi det er en uvillig organisation, og det er deres konventioner, vi skal overholde. Absolut. Og FN siger jo også det samme. FN siger, at det er forkert at sende folk hjem, og de understreger på det kraftigste, at folk, syriske flygtninge, som nu er beskyttet i Danmark, skal fortsat have beskyttelse. De må ikke sendes hjem til tortur. Ja, det er FN's flygtningeorganisation UNHCR, der siger de ting der, og det er dem, der er også monitoreret dernede og har overblikket, og Danmark er bare ligeglad med FN, så nu kan jeg ikke lide, for FN, det er vores fælles organisation i verden, det er det nærmeste, vi kommer på et demokrati på verdensplan. Det er ikke stormagterne, som har deres egen dagsorden, så vi må styrke FN. Og nu snakker du om demokrati. Jeg mener faktisk, at det er alles ansvar. Vi pådrager os et moralsk ansvar, hvis vi ikke siger fra nu her. Det var blandt andet det, man i Nürnberg-processerne, krigsforbryderprocesserne, efter 2. verdenskrig slog fast, at dem, der sidder i apparatet, embedsmændene, de har pligt til at sige fra. Det kunne ikke bare sige, at det var en ordre. Sådan var det. Og det gælder også de danske embedsmænd og i dag, og selvfølgelig politikerne først og fremmest, som har påtaget sig et ansvar på alle sammens vegne, men når ikke de brygter det, så må vi råbe op. Absolut. Og det er også det, der er med demokrati. Man har både rettigheder, men man har også pligter. Og jeg mener, vi har en pligt nu, når vi ser flere og flere svagelige grupper i vores samfund,
blive så marginaliseret for frataget så basale menneskelige rettigheder, så dukker jo spørgsmålet sig jo også op i mit sind. Altså, hvornår bliver det min tur? Hvornår er det nogle andre i samfundet, der står til at miste rettigheder? Og det er også derfor, vi skal råbe vagt i gevær, når vi overtræder og begynder at gå til kanten af konventioner på så grotesk en måde, at vi hellere vil have folk skal rådne op i udrejsecenter, fordi vi kan ikke tvinge dem hjem til et diktatur, og samtidig skal de ikke fortsætte deres skoler og deres arbejde. Det er jo almindelige mennesker, vi taler om. Der er jo eksempler på, og det er jo det, der er helt grotesk ved den her lov, der er jo eksempler på, at familier simpelthen, hvor man skal sende kvinderne ned til Assad, men mændene må blive her i Danmark og har fået asylstatus, fordi kvinderne er under en anden paragraf end mændene, og det er jo det her, som vi også protesterer imod. Det er jo, man vil skille familier ad. Man vil sende unge kvinder ned til krig, og vi ved alle sammen, at kvinder og børn er mest udsatte i krig. Man har faktisk også, altså man adskiller kvinder og børn fra deres fædre, hvor fædrene får lov at blive i Danmark, men kvinderne og børnene skal sendes tilbage til Assad, eller rådne op i et udrejsecenter, hvis de nægter at tage tilbage til diktaturet. Så det er jo simpelthen en lov, der overhovedet ikke giver mening, og som splitter familier ad, og som er på kant med mange af den europæiske menneskerettigheds domstols konventioner om ikke at splitte familieliv, om retten til privatliv osv. Og det er enormt vigtigt, at vi kommer på gaderne og siger, at det synes vi ikke skal ske i vores navn. Det kan vi simpelthen ikke være bekendt. Ja, for det med at splitte familierne, det er jo utænkeligt for år tilbage. Nu har jeg været med i flygtningearbejde 30 år, så derfor grus jeg over den udvikling, der er sket i, jeg må ikke lov at sige, fascistoid retning, men jeg har ikke andre ord for det. Det er i hvert fald en meget, meget, meget kold politisk kalkyle fra Mette Frederiksens side. Det er i øvrigt også hendes lov. Det er hende, der vedtog den lov i 2015. Og det er en meget, meget bekymrende højredrejning, som Socialdemokratiet har bevæget sig nedad, hvor man vil ofre en meget, meget sårbar befolkningsgruppe for at holde fast i magten. Og så er det bare der, man spørger sig selv som borger, om politikere er her for at varetage hele Danmarks interesser, eller om de bare er der for at sidde på magten og kalkulere i deres magt, og hvordan de bedst kan sidde på taburetterne i længst tid. Det sidste kan vi i hvert fald ikke være tjent med som dansk befolkning. Ja, Mette Frederiksen har jo sagt, at hun ikke vil have flere flygtninge, og nu har det gjort det så vanskeligt at blive dansk statsborger, og dermed få stemmeret i Danmark, så der er på nuværende tidspunkt 10%, der ikke har stemmeret, og det er jo også en meget antidemokratisk udvikling, vi ser der, fordi demokratiet, det er, alle har lige indflydelse, det er udgangspunkt, alle har samme værdi, og når der er 10%, der ikke kan stemme, så mister de jo deres indflydelse, så gider partierne ikke gøre noget for dem. Det er simpelthen på retten af et flertalsdiktatur. 10% uden stemmeret mindsker Folketingets repræsentativitet og dermed legitimitet og autoritet i befolkningen, og især i de udelukkedes øjne. Det især gør, at hvis den udvikling får lov at fortsætte, så kan vi se frem til mere civil ulydighed, uro og i sidste ende voldelige opstande. Altså det er en tendens, som er politisk kalkuleret, og som de gerne vil have. Det er jo igen kun derfor, jeg kan opfordre folk til at gå på gaden. Lige nu så er det, der sker, det kan ikke være repræsentativt. Vi har hørt om udlændingsstramninger og nul asyl og ja, diverse stramninger i flere end 20 år. Altså, hvor mange år mere kan vi stramme? Nu har de strammet i 20 år. Hvis ikke de har styr på det, så ved jeg, så føles det bare, som om de virkelig ikke har gjort noget godt job overhovedet indtil da. Vi kan jo blive ved med at stramme i evigheder, men til sidst skal man også spørge sig selv. En ting er, at Mette Frederiksen ikke vil lukke nogle asylanter ind i landet, og nu også vil eksportere dem til Rwanda i lejre. En anden ting det er, at nu har vi de mennesker, som vi har givet asyl. De er her i landet. De er lukket ind, de blev lukket ind, og de fik et asylkrav, og de har fået beskyttelsesstatus, så skal vi også behandle dem ordentligt. Alt andet, det er udemokratisk, og det er også at gå på kanten, og ikke at beskytte flygtninge, der flygter fra tortur,
er jo også brud på konventioner. Ja, Jørgen Estrup var det, jeg refererede til før, som arbejder i FN, og han skriver i sin kronik i Jyllands Posten, at regeringen flygter fra sit internationale ansvar. Gør det, og det kan man jo, altså på den måde kan man jo sige, at vi går jo ikke, at det kan godt være, at Danmark har lyst til at lukke sig om sig selv, og vi ikke vil deltage i verdens globale kriser og være med til at løse dem, men det er bare ikke en måde at gå fremtiden i møde på. Vi har siden 2. verdenskrig forsamlet os i internationale organisationer, nu talte du selv om FN, som en måde, og også i den europæiske union, som en måde at løfte de her store kriser på. Når der kommer flygtninge, så er det jo som en, så er det jo som en effekt af krig. Og de her store flygtningestrømme, vi så, er jo mennesker, der er flygtet fra krig, og det bliver vi nødt til at samarbejde internationalt om at løfte. Danmark kan ikke melde sig ud og sige, vi tager ikke vores flygtningeansvar, det skal de andre europæiske lande løfte for os. Der skal man altså være solidarisk, også på internationalt hold. Det, som sker lige nu, når Syrien føler, at de bliver frataget deres flygtningestatus her i Danmark, det er, at Danmark går hen og bliver et flygtningeproducerende land, fordi vores danske flygtninge, de flygter sig videre hen til andre lande, som kan give dem asyl. Og på den måde, så er vi begyndt at være ret usolidariske, når Tyskland skal tage de flygtninge, vi forsøger at skræmme væk, og når Frankrig skal tage dem, og når andre lande, som ligger meget mere i knæ, end vi gør, skal tage dem. Så mange flygtninge har vi altså overhovedet ikke fået. Libanon har fået 2 millioner flygtninge, og de er på samme størrelse som Danmark. Altså det er Libanon, der har en flygtningekrise, det har vi ikke. Så jeg synes da absolut, der også er et internationalt solidaritetsprincip her, som vi knægter og som vi går på kompromis med. Og det vil ikke hjælpe os i fremtiden som lille land. Som lille land er vi meget afhængige af, at vi kan få et godt internationalt samarbejde, at vi har rettigheder og pligter, og vi skal løfte vores ansvar, ligesom alle andre løfter deres ansvar, og det skal fordeles ligeligt. Og lige nu, så med den lille bitte ansvar, vi burde bære, det gider vi sgu heller ikke at bære mere. Og det er der, hvor jeg synes, at vi kan miste allierede, og vi kan miste vores gode navn og rygte også ude i verden, som nogen, der er usolidariske, som står udenfor, som ikke vil bidrage. Ja, Haifa Awad, nu sagde du, at krigen, det er jo krigsflygtninge, det især drejer sig om dem, som har fået opholdstilladelse, fordi at der er krig simpelthen. Det er ikke nødvendigvis, fordi de er personligt forfulgte, som det der, når det drejer sig om politiske flygtninge, for eksempel fra Iran i sin tid. Men nu har jeg med i så mange år, og krigsflygtninge, de er så kommet de sidste 30 år, og det blev værre og værre. Vi har 80 millioner flygtninge internt fordrevne, og det er vores krig, så for mig at se, at jeg er pacifist, så er det et spørgsmål om at kæmpe for en fredelig verden, for en fredskultur i verden. Hvor vi samarbejder solidarisk og har lært at løse konflikter fredeligt, uden brug af vold. Det må være målet, for vi stopper alle de krige og kigger over vores egen næsetip. Kig i fuld perspektiv på konflikterne, ikke bare støtte den ene side, fordi man føler sig som offer fra fjenden, for det gør man sgu for begge sider. Så der synes jeg, vi har en opgave, og det giver for mig et perspektiv til at fortsætte med at hjælpe krigsflygtninge, men det er også det, man må ændre sin politik der, ikke gå ned og lave krig, som skaber flygtninge. Det har Danmark også gjort efter min mening. Det skal vi ikke diskutere her, for det kan skille vandene. Men det er bare det, den byrde, det er, at vi skal tage imod krigen flygtninge, og så er vi selv med til at røre ved ilden i 2003 nede i Irak, hvor Anders Fogh, som halehæng til Bush USA, var med til at angribe Irak og skabe krigskaos, og dermed skabte grobunden for, at ISIS kunne opstå som det undertrykte sunniers beskyttere, og senere som islamisk stat blandede sig i Syrien, og hvor nedkæmpelsen af ISIS islamisk stat med Danmarks deltagelse faktisk styrket af Assad. Det gør det svært for mig at se, om ikke andet, så vil jeg gå til demonstrationer, fordi jeg har specielt ansvar, fordi min regering
få startede krigen i 2003, som satte Levine i gang. Nu har jeg sagt nok. Ja, værsgo, Alfa. Jamen, jeg tænker, det er en god pointe at tage frem det der med, at det er krigsflygtninge versus folk, som er personligt forfulgte, og det er den skelnen på den baggrund, at man fratager dem opholdstilladelsen. Det er, at man så siger, at du er krigsflygtning, og krigen er slut. Og det er jo der, hvor hele verden er fuldstændig uenig med os. Og det er der, hvor Danmark altså helt horribelt går ene gang. Krigen er jo ikke slut. Ham, som startede krigen, Assad, som styrer Syrien, er der jo stadig. Ham, som startede krigen og gassede sin befolkning og belejrede sin befolkning, og nu har op mod 500.000 civile menneskeliv på samvittigheden, han er der jo stadig. Så de selv samme årsager til, at folk flygtede og blev krigsflygtning, jo på grund af ham. Og så kan man så sige, ja, der falder en bombe mindre i Damaskus og området omkring Damaskus, men det betyder ikke, at diktatoren er faldet. Det betyder ikke, at der er sikkert i Damaskus, for de her mennesker flygtede kun fra bomber. De flygtede i høj grad også fra torturmaskinen, fra sikkerhedsapparatet og fra den undertrykkelse, som han jo udsatte dem for. Og det er jo det, der er ved, at vi demonstrerer. Vi mener jo ikke, at bare fordi en paragraf i Danmark har defineret, at nu er der fredeligere i Syrien, så er der blevet fredeligere i Syrien. Det mener resten af verden jo overhovedet ikke. Og FN's rapporter og det europæiske asylkontors rapporter skriver, at folk ikke skal vende tilbage, fordi de vil blive udsat for undertrykkelse af det her regime. Og det er en taktik, som regimet bruger. Så man kan tale lange baner om, er du krigsflygtning, eller er du personligt forfulgt. Men hvis resultatet er det samme, nemlig at de vil blive dræbt, de vil blive tortureret og likvideret, hvis de vender hjem, så har de stadig beskyttelsesstatus, og de skal blive i Danmark, indtil der er en vedvarende, stabil og fundamental fred, som er den fred, som FN ligesom mener, at man kan sende flygtninge frivilligt tilbage til på værdig basis. Og det kræver, at vi ændrer loven, så vi følger FN-konventionen. Hvis vi har fulgt FN-konventionen og ikke havde lavet det paragraf 7-3 med, bare der er en lille forbedring, så må vi godt sende flygtninge ud. Selvom de generelle forhold i hjemlandet fortsat er alvorlige og må betegnes som skrøbelige og uforudsigelige. Hvis dem er væk, hvis fuldt FN, hvor der skal være en fundamental, varig, stabil forandring til fred i landet, så har vi diskussionen overhovedet ikke været her. Så det er os selv, der har givet os selv den der mulighed udenom FN for at sende ud. Og det må vi kæmpe for at lave loven om, eller så fortsætter det her. Og vi skal også huske på, at det kan godt være, at loven blev lavet, men så inddelt flygtningen i nogen, der er personligt forfulgt, og nogen, der er krigsflygtning. Men det er en politisk beslutning. Mange politikere, Rasmus Stoklund, Mathias Tesfaye, Mette Frederiksen, tør hænderne af i flygtningenævnet og siger, men det er jo ikke os politikere, der bestemmer det. Det er jo nævnet, og det er domstolen. Og det ser jeg bare som en form for ansvarsfralæggelse. Det er faktisk politikerne, der har besluttet, at lov 7.3 i udlændingeloven, altså paragraf 7.3, skulle vedtages. Og det er også politikerne, der efter at have vedtaget den, nemlig Mathias Tesfaye, som går hen og trykker på den røde knap og siger, at nu skal vi revurdere Syriens opholdsstatus. Altså vi er det første land i verden, der går ud og revurderer nu, mens Syrien stadig er i krig. Ja, faktisk er forholdene i Syrien endnu værre, end de var, da krigen startede. Så det er politisk beslutning, det påviler fuldstændig vores politikere, det skal ikke tørres af i vores domstole, og det skal ikke tørres af i vores flygtningenævn, fordi flygtningenævnet baserer sig på de love, som politikerne giver dem. Og det er derfor, at det er enormt vigtigt, at vi går på gaderne og markerer, at vi er utilfredse med den politiske retning. Hej, Farvat. Når jeg ringer til dig, så er det også fordi, jeg ved, at du kender til sagen. Du har arbejdet som læge under krigen i Syrien. Og hvis du har lyst, kunne være, at du kunne fortælle lidt om, hvad er det for noget krig? Altså, hvad det er lige nu aktuelt, tænker jeg? Nej, altså, hvad du har oplevet personligt under krigen i Syrien, og du giver nogle eksempler der, som kan fortælle os, hvad det her det drejer sig om. Jamen altså, det er jo helt klart, og det er jo den fortælling om Syrien, som vi nok alle sammen efterhånden kender, at de syriske mænd og kvinder, de unge mennesker, gik på gaden og krævede demokrati, i mange, mange fredelige protester
og så blev de skudt ned af regimet. Og det har så udviklet sig til den her komplicerede krig, der er nu. Og selvom man ved, når man læser om Syrien, støder på rigtig mange parter i den her konflikt, der er mange, der skændes indbyrdes, så er det bare vigtigt at holde fast på, og det er det, jeg oplevede i Syrien, at dem, som især står for drabene og for de civile massakre osv., det er altså Assad og Rusland og Iran på den ene side mod de andre aktører, og det er dem blandt andet som læge og i de sygehus, hvor jeg arbejdede, altså i alle andre verdenskonflikter, der beskytter man sygehuse og læger, men i Syrien, der blev vi bombet, læger blev likvideret, man gik efter direkte efter sygehuse, og det er jo brud på krigens love, og det er krigsforbrydelser. Og de krigsforbrydelser står Assad for, og det er jo ham, som stadig er ved magten, og det er jo derfor, jeg føler, at det er vigtigt for mig at tale op, ikke bare kvæg mine oplevelser, fordi jeg har en syrisk baggrund, selvom jeg er dansk statsborger og er dansk, så har jeg en syrisk baggrund, og jeg kender til det her regime. Jeg er faktisk efterlyst af regimet selv, fordi jeg har været læge, og fordi jeg har hjulpet civile, som Assad har bombet. Det er nok til, at man ligesom bliver efterlyst og kan få et skud imellem øjnene og blive likvideret. Og sådan er forholdene bare for rigtig mange syriske læger. Og de bombardementer, vi har set på sygehuset, og den form for civil udryddelse, man bomber bagerier, at man bomber skoler, at man bomber civile boligkomplekser. Det viser jo bare, at Assad går ikke op i sin befolkning, han går op i magt. Og han går op i at undertrykke den her befolkning, så han stadig kan sidde på magten. Og det er altså den mand, vi vil sende flygtningen tilbage til. Det er jo forfærdeligt. Det er nemt at personificere det hele i Assad, men det er hans regime, eller det er den magtelite der. Men det, du beskriver... Og det er det, jeg mener med Assad, det er jo, at det er hans magtelite. Altså han, lige nu har vi jo engang, selvom... Og det er jo det, der er så galt med det her. Den danske stat kan jo ikke garantere, at de her syrer, den vil sende tilbage, at de ikke vil blive forfulgt eller arresteret eller likvideret i Damaskus, fordi Assad har ikke selv kontrol med sin egen hær. Altså, der er iranske paramilitære grupper, der er russiske paramilitære grupper, der er shia-militiske grupper, der er diverse fraktioner inde i landet, som han ikke nødvendigvis styrer, og derfor så kan man jo ikke bare sige, at vi laver en aftale med ham, og så sender vi dem hjem. Man kan for det første ikke lave en aftale med en krigsforbryder, og for det andet har han ikke styr. Altså, han har ikke den centrale magt. Så du har helt ret i, at det er en kransekagefigur, og når jeg bruger udtrykket, så er det egentlig mere for at betegne hele den side af konflikten. Ja, det, der slår mig, det er, at nu har jeg som historiker fulgt krige og krigens væsen, og krigene, de gør folk, populært sagt, onde. Man tænker kun på sig selv, og alt krig giver korruption og kriminalitet, og mennesket mister sit værdi, med vant til at slå mennesker ihjel. For de folk, som har gjort det her igennem 11 år i Syrien, det er de samme folk, som Assad har til at kontrollere de områder, som flygtningen skal tilbage til. Og når man ved, det er kriminalitet og vold og overfald og voldtægt, hvad ved jeg, og de kommer med penge, de flygtninge, så er de sårbare offer. Der er ingen, der bliver sig sikker for noget som helst. Så er bomberne sådan set ligegyldigt, fordi man skal være personlig sikkerhed, at der skal være orden, og det er den ikke. Og det har man altså ikke tjekket ordentligt, åbenbart. Nej, man er ikke interesseret i at tjekke det, fordi man ved, at det for politisk hold er umuligt at sende folk tilbage, eller tvinge folk tilbage. Og det er derfor, at det bliver sådan et spin-show og et røgslør for os i den danske befolkning, at så kan vi gå op i, hvordan Syrien-forholdene er, men i virkeligheden er det, der kommer til at ske, det er, at vi deponerer familier, børn og kvinder på udrejsecentre i evig tid, hvor de i stedet for skulle have været ude på arbejdsmarkedet og uddannelser og bidrage til det danske samfund, indtil der er fred i deres land. Nu skal de så ligge og rådne op i udrejsecentre, indtil der er fred i deres land, og der kan gå årtier. Stoklund og Tesfaye, de har argument, der hedder, jamen der er nogle flygtninge, der tager frivilligt hjem i den syriske flygtninge, også fra andre lande. Hvad siger du til det? Jamen det er jo, det er jo igen det rigtige populistiske spin, og vi er jo så vant til, at politikere lukker spin ud efterhånden, og jeg opfordrer virkelig folk til selv at søge data. Altså til Sveje og Stoklund siger, at flere hundrede syrere har repatrieret sig tilbage til Syrien og fået støtte og vendt tilbage. Det passer bare ikke.
vi mangler data på, hvor de syrere er flygtet hen. Mange syrere er så bange i Danmark for, at de er sendt tilbage til Assad, så de er bare flygtet videre et andet sted. Det siger til Schweiz, at de flygtede hjem til Syrien. Det passer overhovedet ikke. Jeg har ringet rundt i det syriske miljø, og jeg kan ikke finde nogen, som er flygtet tilbage til Syrien. Og vi har kontakter med mange, som er flygtet til de andre områder, altså andre lande i Europa eller andre lande omkring Syrien, men der er ikke nogen, der tør tage ind til Syrien. Det er meget, meget få mennesker, der har gjort det. Når man så taler for Tesfaye, og Stocklund taler jo også om op mod 130.000 i nærområderne er flyttet ind til Syrien, er det altså enormt vigtigt at holde fast i tallene. Der bor 6 millioner mennesker i nærområderne, og hvis 130.000 vælger at tage tilbage, så er det stadig kun 3% af dem, der vælger at tage tilbage. 97% af dem vælger ikke at tage tilbage, fordi de er bange for regimet. Så jeg ved ikke, hvorfor han kun fokuserer på 3%. Og når man så kigger på de 3%, altså de 120.000-30.000, der vender tilbage, så vil man kunne se, at der er et mønster, som ikke ligner, at de vender tilbage frivilligt. Mange af dem chikaneres, arresteres, ja, sågar tortureres i de nabolande, som de er flygtet til. De har ingen rettigheder, de må ikke arbejde, de må ikke sende deres børn i skoler. De lever i grimme, dårlige forhold i teltlejre, uden sanitet og uden rent vand. Og den form for politisk pres, der sker på nogle af de her flygtninge, gør, at de så bare hellere vil dø i deres eget hjemland, end at dø i en teltlejre. Det kan man ikke tale om, at de frivilligt vender hjem. Altså, det er jo en måde at skubbe flygtningen tilbage i døden på. Og det er jo de tal, de misbruger og siger, at man syrer vender allerede tilbage. I Danmark er det 0,2% af alle flygtninge, der flygter væk herfra, og de vender ikke tilbage til Syrien. Og i nærområderne er det 3%, der bliver tvunget på grund af dårlige forhold og kummerlige forhold tilbage ind i Syrien. Så det er jo ikke den tilbagevendning, som FN taler om, skal være frivillig og værdig. Det er jo ikke en frivillig og værdig tilbagevending. Det tror jeg, vi alle sammen godt kan blive enige om. I Danmark, der må man også sætte et par fede anførselstegn omkring frivillig, når man har udsigten til at vælge mellem pest og kol og enten tage til Syrien, eller også rådne op i en dansk hjemsendelseslejr, ligesom for eksempel Kærshoved går, der er lige interviewet Gerd Abelgaard, som er frivillig om, hvordan forholdene er der. Der splitter man også familien af, selv nyfødte syge børn skal man forlade, fordi man har meldepligt. Overtrædes den, så får man fængsel. Altså, det er ikke frivilligt, hvis man tager hjem fra Syrien. Det er forkert at bruge den betegnelse. Ja, det er moderat fysisk, psykisk pres, kan man sige. Det er jo at torturere folk og tænde op for under kogepladen, indtil det bliver så ulydeligt, at de selv vælger at tage hjem. Og mange af dem vælger så alligevel at flytte videre til et andet land. De tager ikke hjem. Altså, folk tager ikke hjem for at dø. Ja. Uanset hvor dårlige forholdene er i et udrejsecenter, så er der ingen, der vil tage hjem for at dø. Ja, hej far. Abad. Heldigvis ser nu ud til, på grund af jeres stedige kampagne, at der er så meget rør om den der udvisning, eller fjernelse og opholdstilladelse til syrerne, at der også er socialdemokrater, der siger fra først nogle menige, og også nogle byrådsmedlemmer rundt omkring. Så vi må håbe, at de lykkes at overtale Mette Frederiksen om, at det duer ikke det her. Og jeg vil sige i den forbindelse, at du nævnte før, at Mette Frederiksen der, at hun gør det her, fordi hun er bange for at miste stemmer til Dansk Folkeparti og de borgerlige. Og der har Venstre, Konservative, som kaldes anstændige borgerlige, de har jo et ansvar for at støtte Mette Frederiksen i, at vi må stoppe det her. De må kræve, at Mette Frederiksen skal stoppe det her. Så må de sammen lave en lov, og som gør, at man marginaliserer Dansk Folkeparti og Nye Borgerlige. Det er jo vigtigt at sige, at det her det er, og når vi indkalder til demonstrationer, at det er ikke politiske demonstrationer. Vi er faktisk stødt på enormt mange liberale og borgerlige, som mener, at den her udlændingepolitik er gået for vidt, og at vi nu som det første land, der skal sende folk tilbage til krig og diktatur, at det kan vi simpelthen ikke være os bekendt. Så det her handler langt fra om politiske
partier og paroler. Det her, det handler om, at befolkningen er begyndt at sige fra, og det er jo rigtigt nok, at mange i Socialdemokratiets bagland er begyndt at sige fra, og det hilser jeg velkommen, og det er jo rigtig godt, at vi igen kan genkende dele af Socialdemokratiet som det her humanistiske parti, der vægtede international solidaritet og internationale konventioner meget højt. Og jeg vil opfordre, hvis der er nogle socialdemokrater, der lytter med, til at de fortsætter med at sende deres byrødder breve og opfordrer dem til at sætte fokus på det her, fordi det kan vi simpelthen ikke være bekendt i Danmark, og det er ikke noget, Socialdemokratiet overhovedet bør bryste sig af, som de gør lige nu. Ja, jeg kommer til at tænke på den navnkundige socialdemokrat Svend Auken, som holdt sin svanesang tale på Vestfælder for Asyls demonstration på Rådsplads i København, tror det var den 17. juni 2009, hvor han sagde, at det drejer sig ikke om paragrafen, det drejer sig om mennesker og en hel masse mere. Den har jeg også liggende, den tror jeg, jeg sender rundt igen, for det var en socialdemokrat. Jeg håber virkelig på socialdemokrat, men også på anstændige borgerlige, som jeg ved, der er mange af. Men man må møde op til demonstrationer, det hjælper ikke, man sidder hjemme. Det er heller ikke nok, at man skriver helt tosset på Facebook, men må simpelthen vise med hele sin krop, at man er der og tager vise sig frem. Og man bliver klogere af at høre på demonstrationen, det er også meget vigtigt. Så man kan få noget argumenter, når man så møder sine naboer. Og det vigtigste det er jo, at vi har mange af de her unge og familier, som er blevet som er udvisningstruede, og de stiller op til mange af de demonstrationer over hele landet. Så der kan man altså komme og rent faktisk sætte ansigter på de her mennesker, som vi taler om. Og det er jo enormt vigtigt, at vi ikke kun bliver ved med at tale om dem, men også taler med dem. Ja, og rent praktisk, så kan man jo finde på nettet, hvor demonstrationerne de er. Den nærmeste, den er jo, som du nævnte, de store byer, og der er også Randers i hvert fald. Der er nok flere, de mylder frem i øjeblikket, men man kan finde dem på nettet. Og i de store byer, der er det mellemfolkelige samvirke og Amnesty og Dansk Flygtningehjælps ungdomsorganisation, DIFUNG, de har alle sammen hjemmesider, hvor man kan læse om, hvornår det er. Men typisk er det klokken 16.30, tror jeg, ved Aalborg er det klokken 18. Og der kan man så læse, hvor det er henne. Det finder nok for vidt at nævne her, ja. Jamen, det er rigtigt, og det er bare for at sige, at det er alle sammen samme dag. Det er onsdag den 19. maj, at vi går på gaden alle 11 byer. I Aarhus er det 16.30 på Store Torv, og i Aalborg er det kl. 18 på Gikkels Torv. Odense er det også 16.30 på Banegårdspladsen, og så er det også det samme på Rådhuspladsen i København. Og som du siger, man kan jo finde på mandfolkets samvirkes hjemmesider af Amnestis. Jeg siger tak, Hafa Awad, fordi du ville fortælle. Og specielt fordi du er en autentisk stemme fra Syrien, der selv har sat dit liv på spil ved at bruge din færdighed som læge i lazaretterne under krigen og under bomberegnen i Syrien. Så jeg siger mange tak, Hafa Awad. Tusind tak selv. Og så vil jeg ønske, at der er mange, der har mødt op. Ja. Tak skal du have. Det håber vi, ja. Og tak for interviewet. Ja. Hermed slut på interviewet med den danske syrisfødte læge Hafa Awad, som har været med til at tage initiativ til demonstrationer over hele Danmark den 19. maj for at redde syrerne fra deportation. Interviewer var dialog og freds Arne Hansen. Man kan høre interviewet med Hafa Awad som podcast på Flygtninge og Freds netside flygtningeogfred.dk, som også kan tilgås på mobiltelefonens podcast-app og på YouTube. Man søger bare på Flygtninge og Fred, gerne i anførselstegn. På Flygtninge og Freds netside flygtningeogfred.dk kan man også finde links til demonstrationerne med mere, og man kan kommentere, og alle er velkommen til selv at dele interviewet med Hafa Awad og bidrage med deres meninger, eventuelt på Facebook-siden Flygtninger og Fred.
eller mail postsnabel@arnehansen.net.